Lemus Home Artistic kombinerer revolutionerende lydteknologi med et tidløst dansk design, der med sin ekstreme kraftfulde og prisvindende forstærker vil få hårene til at rejse sig, helt uden brug af en ekstern subwoofer. Et smukt udformet lydmøbel, som både erstatter din soundbar og det traditionelle mediemøbel. Dyk ned i musikkens værker med high revolution lydkvalitet og lad dig forføre af et ægte hi-fi lydsystem uden store højtalere, forstærkere og uskønt kabelrod i hele hjemmet. Med Lemus Homes avancerede rumkorrektion tilføjer vi et magisk lag til lytteoplevelsen. Med Google Cast, Apple AirPlay 2, Multiroom og Bluetooth skal du aldrig mere trække meterlange kabler eller bøvle med besværlig tilslutning. Tilpas udtrykket til dit hjem og vælg mellem sort e, vild e eller amerikansk valnød med sort stofrund, der elegant skjuler din tv-boks og kabler. Lemus is the future sound of home.